Jeg tror, vi optager. Og velkommen igen. Jeg er John, gammel tosset YouTuber. Vejret svinger sådan rigtig meget. Det er lige regnet, tror jeg. Og mega varmt, når solen er fremme. Men jeg har lige lavet en ny spændende video. Jeg ved ikke, hvor spændende den er, men jeg har lavet en ny video, hvor jeg lægger resten af t-shirts sammen. Så tænker jeg på, nu går jeg simpelthen ned og sælger 3 tomme flasker. Køber en pose. Tips. Jeg tænkte på, at vi kunne kalde videoen for sjov skyld. Og jeg sidder på en bænk alene og spiser chips. Så jeg har altså lavet mega meget video i dag, det har jeg. Ja, sidst jeg satte den her stativ her, så væltede den. Jeg skal faktisk ikke stå slag, der er jo mega hvidvinkel på. Så. Sidst væltede den. Jeg tror, det var vinden, der gjorde det. Men nu kommer solen. Nu er der altså bare 50 grader. Så. Men jeg fik lagt resten af tøjet på plads. Jeg mødte nogle subscribere nede i Netto på kassen. Og en af dem, han var tak, han tog gik gennem kassen, der stod nogle drenge. Jeg tror, det var 6. 7. klasses drenge fra Kongevangens skole, som var så flinke. De tog simpelthen min flaskebon, 9 kroner, og så fik jeg betalt den her chips, og der var ikke så langt kø i kassen. Så. Jeg ved ikke, om jeg kunne kalde videoen tak til drengene fra Kongevejens skole for chips. Men det tror jeg ikke, vi kalder videoen. Yes, men tak til jer drenge fra Kongevangens skole her i den her min kommune, jeg bor i. For at jeg ikke skulle stå lang tid i kassen i køen. Eller i køen i kassen hedder det vist. Jeg er mega varm. Så bare koger noget her. Solen lige i hovedet. Så var der en helikopter. Det er lidt for varmt at sidde her. Det går bare noget vugtigt og lummer. Men at den her selfie-stang er 90 cm lang, jeg kunne godt tænke mig, at man kunne gå ind der endnu længere. 3 meter eller sådan noget helt vildt langt. Det er sådan rimelig... Og kameraet er sådan rimelig højt op her. Som er her. Er der en 2,5 meter oppe i luften, 3 meter? Ej, der er mere 3 meter op. Så... Yes, nu kommer der en taxa. Vil du lade os gå igen? Men den er jeg glad for, den her selfie-stang. Jeg skal have bestilt 2 mere af dem. Det vil bare blive over 600 kroner med fragt. Så det er rigtig gode. Skal jeg bruge til de andre kameraer. Jeg kan genbestille på min gamle bestilling, men man skal bare ikke vente flere år, så er det der ikke mere. Den hedder Telesin Selfie. Yes, jeg vil være hjemme, der er mega varm, solen koger ned. Yes, godt. Det er denne her, jeg skal trykke på, eller hvad?